den allerførste gang. Det er snart ved at være 20 år siden, at Sofie og jeg vi mødte hinanden som Anja og Victor i Kærlighed ved første hik. Og nu bliver det til en stor romantisk musical om Anja og Victor her 20 år efter. Det bliver fyldt med fed musik og en masse 90'er hits. Oplev den nye romantiske musical Kærlighed ved første hik i Tivolis Koncertsal.